Prøv lige igen. Ja. Deep Slim er en revolutionerende ultralydsteknologi, der går ind og stimulerer fedtceller og huden, så vi har mulighed for at fjerne genstridige fedtdepoter effektivt og hurtigt. Vi kan opstramme huden, vi kan modellere kropsformen, og vi kan reducere i appelsinhud. Nogle af de behandlingsområder, hvor vi ser rigtig god effekt, er sådan noget som f.eks. mave, kæbelinje, mandebryster, lår, flanker, baller og appelsinhud. Når vi behandler med Deep Slim for at fedtreducere eller for at opstramme huden, så giver vi typisk 2-4 behandlinger med 1-2 ugers interval. Er det for at reducere i cellulite, så er det typisk 5-6 behandlinger med 1-2 ugers interval. En behandling tager ca. 30 minutter og er fuldstændig smertefri. Og allerede efter 1-2 behandlinger ses resultater.